Bundetog, der skulle stå dernede af. Altså i gruppe 2 har vi fundet ud af, at man skal væk derhen, eller tænke trækken lige, og den forsøger. Det har vi ikke. Det burde vi også lige. Frederik, kom lige over. Nej, jeg glemte min pistol. Men skal vi ikke bare sige, kan I ikke holde den? Så går vi også rundt og søger, hvis der er. Det gør vi. Vil I søge os, eller hvad? Altså, vi kan jo godt stå 3 i hvert fald, og så træde os ud af trækken. Jeg holder mig der. Altså Christian, han er jo også medic, så han er jo jeg er jo medic, så jeg render jo bare med. Men jeg ved ikke, om det er meget bredt areal. Så hvis I tre, I fordeler jer på bygningen, der lige har nede, den der er lige her til venstre. Ja. Og så langs træet på skaset, og så helt op ved lige bag lastbilen op til højre. Ja. Så burde I kunne holde, og i hvert fald som minimum at se fjenderne. Ja, ja. Og så nu er der radio. Jeg har radio. Du kalder bare. Prøv lige at sige noget. Radio. Har du indstillet? Ja, du går igennem. Det er fint. Så siger du bare til. Ja. Så kommer vi. Ja, vi er i gang. Okay, nu. Ja. Jeg står her. Rykker du lidt længere hen, Dennis, så? Skal vi lige her? Skal vi længere frem? Var det ikke her, det her, vi skulle stå? Jo, det er så, vi kan se lastbilen. Jeg stiller mig om på den anden side af containeren her. Kontakt! En sang. Hvor? Midt for lige den der vej, og så passer det til, at der var nogen måske inde i færden. Folk kunne se det inde i færden.
Har du lige noget der, eller hvad? Vi skal bytte igen. Ja. Er den tæt på? Pas på, de står derovre. Bam. Ja, ram! Nej, vi kommer til 3 minutter på 7. Du har stået her længere, har du ikke det? Jeg stod her, der står 22. Fuck, man. Hvor meget må vi snakke nu? Hælder det 5 minutter endnu. Ved du, hvad det bliver det næste i gang? Det er sådan en pisselig her bag. Så skal jeg bare tage den. Jeg støtter mig, så skal jeg nok tage. Det er bare sådan en, der falder. Ja, det er sådan en, der falder. Ja, det er sådan en, der falder. Bare sæt mig. Nu! Du må ikke anpasse dig. Vent! Fuck.
skal passe på her. Ja. Ja. Hold den i vinkel der. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Nej, han er ikke medic. Det er ikke i spil. Okay. Det er tækket fra. Det er ikke i spil.
Jeg stod en inde i lige før. I klemme. Altså, jeg kan også godt stå for. Men over i tasken, man. Op og trappen. Ja. Derovre, blå derovre. Er der? Har du været der, eller hvad? Ja. Skal vi gå op til forsendingen, eller hvad? Jeg løber langt.